pile røven. Jeg dør. Pile røven. Glem det. Får du den i hovedet? Nej. Jeg har mulen. Say that it feels right. Job, Hitler. Allahu Akbar. Hold up, Mark. What the fuck? Holy shit. Kan du simpelthen ikke kravle under til? Ej, hvor er det også fedt godt med. For jeg har en skar. Jeg kan ikke se dem. Hvor? Dude, jeg har et frag, hvis der. Hvor er han, altså? Hvad? Det er... Hvad mener du? Du kan ikke bare sige, at du kan se dem. Jeg sagde ikke, at jeg kunne se dem. Det er for længe siden. Du har lige sagt, at jeg kan se dem. Nej, det skulle sgu da for lagt til siden. Morten, når vi kender, han lige har sagt det. Det har du lige sagt. Du har lige sagt det for 5 sekunder siden. What the fuck? Du har lige sagt, jeg kan se dem for 5 sekunder siden. Lasse har stjålet Rasmus' stoffer. Jo. Du sagde det. Hvis jeg sagde det, så løg jeg. Og han lærer! Hvad sagde du? Han er nede. Hans venner kommer sikkert og hjælper ham nu. I er nødt til at komme og assiste mig. Åh, de er her! Alle sammen! Ah, fuck! Hjælp! Væk! Åh! Åh, shit! Væk, gud! Jeg brænder! Du satte ild til mig, din idiot! Så bare lige nogen synlige nogen, der droppede. Hørte de det? Der kan blive mere fjordbar. Op på bjerget, mand. Hvor? Og der på toppen, mand. Hvad kigger ud? Men helt seriøst, han kigger ikke ned mod mig. Helt seriøst, han kigger ikke ned mod mig. Han kigger fucking direkte ud i luften. Og så skyder han ud i luften. Og så kuglen den dykker bare. Han skyder lige ud, så falder han bare lige ned i hovedet på mig. Så fucking fix your spin. Prøv at løb dernede nu. Løb dernede nu, de kigger altid væk. Hvad gør jeg det? Jamen, bilen tager dig nok. Muligvis. Hold da, vær klar. Nice. Den sidste er en af den sidste. Nice! Bare anden gang. Fam. Come back, bitch! Say that it feels right.